Adam her. Det nye FIFA 23, det er kommet ud. Kom ud på biblioteket, hvis du gerne vil spille. Vi spiller hver onsdag 16-18. Ja! Oi. Sådan! Godt set, dommer. Godt arbejde. Det kan du i hvert fald godt, men du kan også bare komme på hyggen og fællesskabet. Når man kommer herned fra FIFA, så har vi også Kubi. Er det en god idé at tage det med i forhold til kommunens...